Hej folkens. Den her video har jeg gerne ville lave længe, og den er også blevet efterspurgt en del rundt omkring. Det jeg vil vise jer i den her video er nogle af de dimser og ting og sager, jeg bruger til at holde styr på mit fluebing. Det allerførste jeg vil vise jer er en super super fed og ny måde at holde styr på sin tråd. Det er den her. Den hedder en stashbox til spools and threads. Det er simpelthen en boks til at holde styr på al sin tråd. Der er plads til der er plads til 40 ruller tråd nede i den her. Og på den her måde så får man let et nemt overblik over hvordan og hvorledes man vil have sin tråd. Den er ikke ret dyr, og så kan man relativt simpelt lige trække sådan en rulle tråd op af, og så kan man relativt simpelt selv med jeg sidder her bagved uden at kan se, kan jeg putte tråden tilbage i. Den er monsterfed den her. Og de fleste vil kende til det der med at man har tråd liggende over det hele. Det er over nu, hvis man køber sig sådan en af dem her, så får man meget nemt et overblik gennem låget på, hvad præcis er det for en tråd. Og jeg burde nok have en både til tinsel og en til bindetråd og en til flatbraid og sådan nogle forskellige ting. Jeg har kun lige fået fyldt en, men jeg kommer nok til at fylde et par stykker mere, fordi det her er bare den nemmeste måde at organisere sin tråd på. Den er super super fed, og den er ikke så dyr. Så et fedt produkt, som når først man har fået det, så vidste man ikke hvordan man skulle klare sig uden, når først man har taget den i gang. Den næste ting jeg vil vise jer er dem her. Det er Hairlines stash pots til flash. Der er plads til 20 flash i sådan en her. Og hvis man engang har prøvet at have alt sit angel her liggende i en ordentlig klump, al sin ascent og crystal flash til at liggende også i en klump, så er det her altså bare den fedeste måde at gøre det på. Den er relativt nem at få flashen i, særligt hvis man lige har en spisepind eller et eller andet den stil til lige at skubbe den op. Og når først skubbe flashen helt op, og når først man har fået skubbet den helt op, så er det meget meget simpelt, særligt hvis man bruger begge hænder, lige at tage sin dubbingnål eller sin saks her, og så kan man lige pille de flaststrå ud man skal bruge, så kan man klippe dem af, så får man også klippet dem af helt op ved, ligesom man vil og skal, og så hvis den er kommet lidt for langt op, så kan man lige musle den lidt ned igen. Men som sagt, ret billig den her, i forhold til hvor fed den er. Jeg har fået købt mig en 5-6 stykker allerede, som jeg er ved at fylde. Simpelthen fordi, så har jeg meget, meget bedre styr på al min flash, som ellers bare lå før nede i sådan en kasse. Jeg ved ikke, jeg kan vise jer det her. Det her er alt det, jeg ikke har fået puttet i nu, og det er altså bare meget federe at have sin flash organiseret i sådan nogle der, det fylder meget mindre end at have det i sådan et håbløst morasbunke af kaos og rod, som jeg har haft hidtil. Så jeg glæder mig meget til at få fyldt de sidste af dem her. Og så kan man jo fylde en kun med angel her, man kan fylde en med crystal flash og sådan nogle ting der. Så det fylder ingenting, det er meget meget nemt at tage flashen ud af, og det er virkelig virkelig et fedt produkt. Så nu har vi fået styr på vores tråd, vi har fået styr på vores flash, så mangler vi at få styr på vores rørfluedimser og vores tungstensbeads og guldhoveder og alle sådan nogle ting. Og der er den her boks fra Frodin. Nu var jeg så lidt smart og tabte den her forleden dag, og så kommer man til at skulle samle noget op. Men det som er så fedt ved den her, det er at bunden på den her afrundet, og det gør det utroligt, utroligt nemt at samle de forskellige dimser op, så man er i gang og er man på farten. Så det her er altså virkelig en fed måde at have sin dimser på, fordi det er utroligt, utroligt let lige at samle dem op, simpelthen fordi bunden her er afrundet. Der er plads til, hvad mange er der der, 24 forskellige ting i den her, så det kan godt være, at man ikke helt har nok i en. Den er ikke så dyr, den koster 169 kroner, mener jeg det er. Men en rigtig, rigtig fed måde, og meget nemt at få et overblik og at holde styr på sine dimser. En anden og lidt større ting, der kan det samme, er den her, som hedder 43 Pop Stash Box. Og det som den kan, det er, der er simpelthen 43 af sådan nogle små container hernede i, og så kan man skrive på låget med en marker. Og på den måde kan man meget, meget nemt få et rigtig, rigtig godt overblik over alle sine goldheads, alle sine rørfluedimser og sådan nogle ting. Og det er jo sådan set bare, når man skal bruge en og tage den her ud, pop låget af, og så kan man hælde. Den er en smule dyrere, fordi der simpelthen er så mange små container hernede i. Jeg har ikke lige fået taget hul på den her, fået brugt den endnu, men det skal jeg helt sikkert, fordi før i tiden, der havde jeg en masse af mine ting sådan her.
Og det her er jo også meget fint, men det er eddermame umuligt at holde styr på, hvad man har. Så havde jeg en, der bare stod Pro Sportswear på, og en, der bare stod Goldheads på, og en, der bare stod nogle forskellige ting på. Problemet med det er jo, at når man lige skal finde den rigtige størrelse, så kan man godt sidde og rode rundt her længe for at finde lige præcis den dims, man gerne skal have. Det er man ud over med den her, eller med den her Frodin en, som også er super fed. Så nu vi styrer på tråden og dimserne, så er der en anden ting, jeg lige vil slå et slag for, og det er de her magnetiske krogkasser fra CF Design. De er mega, mega, mega fede, og sådan to her passer faktisk ind, hvis man har sådan en gammel videokassette til en gammel videobånd eller den stil. Så kan man sætte dem ind her, så kan man få dem ind på en reol, og så kan man have fuldstændig styr på, hvordan der er ved. Så kan man jo skrive på bagsiden af den præcis, hvad der er i. De er magnetiske, så I kan godt se, selvom jeg holder den her på hovedet, tør jeg åbne den. Der er lidt mange kroge i den ene af dem. Er de magnetiske, så krogene falder ikke ud? Det kommer lidt an på, hvor mange man har fyldt i. Nu bør vi lige forsigtige. Tada! Nu har jeg vendt den næsten på hovedet, og krogene ikke faldet ud. Og det er smart. Kommer i tre forskellige størrelser. Der er en til de store kystkroge med 6 rum i. Så er der en til kystkroge og vådflugkroge og alle sådan nogle ting med 12 rum. Og så er der også en med 18 rum i til alle ens tørflue og nymfekroge. Samtidig så er der sådan nogle små hvide labels med her. Så man kan skrive lige præcis, hvad det er for en krog, hvad for en model og sådan nogle ting. Så nu er der også styr på krogene. Jamen, det er simpelthen fantastisk. Så findes der sådan nogle dubbing-bokse her med 12 rum i, som er tomme. Og der kan man simpelthen få styr på al sin dubbing. Nu den her er sådan en, jeg har købt færdig med noget forskelligt. Så der står noget på fronten, men jeg har nogle stykker også et andet sted uden noget. Og så kan man simpelthen selv lige sætte et hvidt label på og skrive præcis, hvad det er for noget dubbing hele vejen ned i her. Det er også et uundværligt måde at holde styr på, på nogle andre materialer. Bum, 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 bum. Det var lige det i forhold til at organisere. Så er der to andre ting, som jeg også vil fremhæve, og det er ting til at holde styr på sit værktøj. Den første er den her Rensetti Tool Caddy, som er et mega, mega fedt, ret billig måde at holde styr på alt sit værktøj. Der er en masse forskellige huller i den her, i forskellige størrelser, så man kan have sin lak og sin hairstacker og alle sine dubbingnåle og trådholder og skalpeller og alt muligt forskelligt ned i her. Koster 2,39 mener jeg det er, og den er altså virkelig fed, fordi den er lavet i det her gummimateriale, så er den ret solid og robust, og samtidig så er den skridfast. Så en rigtig, rigtig fed måde at holde styr på alt sit værktøj. Der findes også et, og den bruger jeg meget, jeg er glad for min. På et tidspunkt havde jeg faktisk 2-3 stykker. Men så endte jeg ud med at skifte en del af det til den her. Og den her vil jeg sige er den ultimative måde at holde styr på dit værktøj. Det er CF Designs Tool Organizer. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder præcis, men den er fra CF Design, og den har simpelthen, det er sådan en todel karusel. Og fordi den er designet sådan, så den kan dreje rundt her, så er det utroligt nemt, selvom det her ligner sådan ret meget en skov af kaos og værktøj, så er det også det. Men fordi jeg kan dreje rundt på den her, så kan jeg meget nemt finde præcis de ting, jeg vil have. I bunden er en endnu større bakke, og der har jeg så stillet alt min UV-lim, og der er også nogle huller i kanten her, hvor jeg så har sat nogle andre ting og sådan noget der. Den her er nok det bedste, den bedste organizer til værktøj, jeg nogensinde har haft. Og den er helt igennem vidunderlig og fantastisk. Min fluebindingsbord her, eller mit fluebindingsrum, er det jo blevet til efterhånden. Det ville have været ragnarok kaos uden de her forskellige ting. Så en video, hvor jeg viser, der er selvfølgelig en hel masse andet, og inde på Nordic Anglers, min webshop, hvor du kan finde alle de her forskellige ting, der er der en hel masse andre af sådan nogle smarte og fede ting til at holde fuldstændig styr på sit værktøj, sin dimser og sine dingenoter og sådan noget der. Og det gør altså alt andet lige fluebinding betydeligt nemmere, mere overskueligt, hvis man har nogle organizer til at holde styr på det her. Så inde på Nordic Anglers, der kan du finde alle de her forskellige ting, og en hel masse mere, som måske passer lige præcis de specifikke behov, som du må have for at få styr på dit fluebinding. Dem, der er med i den her video, det er dem, som jeg bruger, og som jeg har været rigtig, rigtig, rigtig glad for at benytte mig af de senere år. Så lige en kort video om de aller fedeste organizers. Håber du kunne bruge den til noget. Som sagt, find alle de her ting ind på Nordic Anglers. Og ellers så er der sådan set ikke tilbage andet end at ønske dig rigtig mange gange knæk og bræk derude. Håber du fanger en masse fisk. Og så abonner på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Det vil betyde meget. Knæk og bræk. Hej hej.